Så hej og velkommen til 8. episode, ikke også? Jo, det sidste var 7. i hvert fald. Ja, 8. eller 9. Jeg tror mest det er 8. For jeg kan ikke huske at jeg har sagt 8. episode før. Så jeg mener det er 8. Så velkommen til 8. episode. Og hvis det ikke er 8. episode, så velkommen til den episode det så er. Ja. For søren. Det var ikke så godt, John. Nej. Jeg har brug for noget mere træ. Jamen det har jeg også. Jeg har nemlig også brug for en økse og sådan noget til at få træ med. Jamen så laver jeg lige det her træ om til noget 11 af de her om til træflanker. Ja, det bliver fandme hyggeligt nu. Ja, det bliver sgu da. Hvad har du regnet med? Det bliver ulækkert. Nå, det har jeg også. Satan, det er ikke, mand. John, krav lige op derfra. Okay, jeg skal lige have min stik. Sådan her. Ups. Hey, funky music. Jo, sugar. Måske nogen tænker, er det virkelig nødvendigt at sætte gulv indenunder det der crafting table og ovn? Ja, fordi højst sandsynligt så flytter. Ja, de skal fyldes. Ja, de står et klamt sted. Ja. Tag lidt dirt og fylde hullet op. Just like that. Sådan fuldkommen træagtigt. Ja. Og med et kæmpe stort vindue ud, sådan et kontorvindue ud til lort. Hvorfor fanden er der spredt mega meget træ ud af det hele? Ved jeg ikke. Hvad mener du? Nej, det er lige meget. Jeg laver lige en dør. Kugeluk. Jeg skifter lige game mode for lige at se vores hus opfra, bare fordi jeg tror bare ikke det er rigtig flot, fordi at sådan gemt, tror jeg. John? Ja. Ja, det ser faktisk rigtig fedt ud heroppe fra, fordi det er sådan nærmest, altså det er sådan helt gemt i klippen. Ja. En dør lige der. Sådan, eller ikke gemt, men sådan sat bygget indeni nærmest. Det ser faktisk rigtig godt ud. Ja. Det ligner bare sådan en kæmpe stor træblok med et kæmpe vindue. Fedt nok. Jeg er sådan nemlig agent. Jeg har en helikopter, og så falder jeg ned oven på taget for at bryde igennem. Fuck, det mistede jeg egentlig 4 hjerter af bare deroppe. Frederik, Ja. lød jeg ikke helt underligt før? Det lader jeg egentlig ikke mærke til. Du ved godt, det ikke var mig. Jeg har en erstatning. Og det er din lillebror, eller hvad? Ja. Nogle gange så kunne man, i forrige afsnit, kunne man også godt høre ham. Ja, han grinede ikke også nu. Ja, det gjorde han. Han har faktisk godt grinet i det her afsnit. Har han? Ja. Det har jeg ikke hørt. Ej, jeg flytter lige det her crap. Sådan. Så tager jeg også lige denne her. Nej, faktisk. Jo. Og lige se, hvor fint det bliver, Frederik. Nej. Jo. Jo da.
Ja, lad os bare, jeg laver bare lige 4. Det er altid godt med 6. Det er altid godt med mange ovne. What? Skal vi have 6 ovn? Ja. Så ved jeg godt, hvor de skal stå henne. Stop så. Lad lige være. Flyt dig. De står der for fanden. Jo, se. Det ser sgu da nice ud. Vi skal have et køkken lige her. Nej. Køkkenet skal være her. Okay, så samler jeg dem op igen. Men du behøver ikke lige nu. Ikke lige nu. Sådan. Sætter jeg altså en oven på crafting table. Nej. Eller får jeg skynde ud sammen med træ, det bliver alt for sent. Ja, men min økse, den holder ikke særlig lang tid mere. Jamen, så bare brug det sidste af den. Ja. Smash, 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 smash. Fuck yeah! Så nu føler jeg lige det her træ færdigt med hånden. Ja. Som det går enormt langsomt. Sådan. Har du taget nogle saplings overhovedet? Jeg har en sapling. Ja. Jeg planter den lige. Altså, vi skal jo udvide de her træer. Ja. Jamen, jeg venter jo på, at de her blade, de forsvinder. Sådan der kommer nogle saplings. Fuck, jeg har 8! Saplings! Ja. Plant dem! Ja, men det gør... Nå, et plant. Ja, det gør jeg. Selvfølgelig. Hov, jeg leder lige efter nogle får, sådan jeg kan... Nej, jeg går faktisk lige op på toppen af bjerget og laver vores farm færdig. Ja. Nej, jeg laver lige et sværd først. Ja, det her, det går snart i stykker. Har du plantet kartofler? Eller hvad? Nej, jeg har jo ikke fået kartoflerne af dig endnu. Nej, jeg kan ikke komme ind i huset. Der står en creeper. Fuck. Så meget. Ej, John, hvad er du nu derude i? Creeperjagt. Eller creeperflugt. Nej! Det kommer! Nej, det kommer! Fuck! Creeperen er ikke længere iblandt os. Har vi ikke dræbt den? Ja. Og jeg tror, jeg fik 1 eller 2 krudt. Ja. Der var en sapling. Og fuld guldarmor udstyret skelet eller zombie, jeg ved det ikke helt. Ej, nu hakkede jeg en sapling op af jorden. Der forsvandt mit sværd. Nej! Ja, den må bare være der. Hold op, der er mange saplings. Skal lige finde et godt sted at plante den. Og her kan vi godt plante den. Så er vores køkken færdig, Frederik. Det var godt. Og Klaskepot skulle afsted til ballet. En Klaskepot? Var sgu egentlig lidt af en dum idiot. Ja. Der lød din stemme klam igen. Hedge. Fuck! Altså, det er dejligt, man bor i et bjerg. Fordi man behøver ikke rigtig reparere de creeperhuller der. Nej, jeg hørte bare sådan lige pludselig. Ja. Satan, mand. Der er lige plads til nogle kartofler, jeg går på planter dem nu. For helvede, din idiot, mand. Okay, Frederik.
Jamen, jeg er på vej derop. Nå, kan du godt. Det er også. Det var godt. Det var fucking fed egentlig. Hvad? Vores køkken er helt vildt fed. Så godt. Er det så Men det fedt? var godt. Det var godt. Jeg planter også lige noget hvede her. Så flytter jeg lige der crafting table. Nå, Hvad? Hvorfor er det godt? Nej. Hvad? Det der, det var vådt. Nej. Lige før, jo. Der. Jamen, så har det været en glitch, fordi nu er intet af det vådt. Hvis en af dem var våde, så ville de blive ved med at være våde. Ja, det ved jeg godt. Jamen, det var en kluk. Ellers så kunne det betyde, at der kunne være vand under os. Nej, så ville det jo stadig blive ved med at være vådt. Ja, men hvis det nu var blevet ved med at være vådt, så kunne det betyde det. Eller så betød det. Jamen, jeg har prøvet, hvor det blev vådt. Og det var udenfor, men der var ikke vand ved det. Jamen, så har der nok været vand under det. Fordi der skal være vand sådan 4 bloks væk fra bloks forbundet. Tror jeg faktisk, det har jeg egentlig ikke tænkt på. Frederik her, okay? Jeg skal lige plante nogle flere kartofler. Okay, ja. Har du plantet gulerødder? Ja. Crafting table. Hvor er det henne? Jeg har sådan... Jeg samlede... det faldt derned for helvede. Jeg har ikke plantet dem. Nå, det er lige meget. Jeg kunne ikke plante dem, så. Nå. Skyde den Nej, der. det er fordi, jeg står på. Nej. Jeg ramte. Fedt nok. Sidste må jeg ud. Jeg går indenfor. Det gør det skeleton også. Ja, det kan jeg se. Nej, fuck. Fuck, jeg bliver skeleton nu. Nej, hvor sejt. Hvorfor har du ikke placeret alle de der furnaces så? I køkkenet? Ikke nu, jeg skulle lige skynde mig op og plante dem der jo. Jeg synes godt nok ikke, at det køkkenet er særlig stort, men det går nok. Jamen, de skal jo være i muren. Nå, smart. Hvor fanden er min økse henne? Ja, den gik i stykker. Hey Frederik, hvor lang tid er vi optaget? 2 sekunder. Sådan. Så jeg tjekker lige. Vi har et halvt minut tilbage. Okay, men Frederik, kom, lav lige nogle flere ovne. Jeg har en her. Du skal lige lave 2 mere. Ja, eller der er en. en her. Så lav 1 mere nu. Men jeg er i gang. Nej, det behøver du. Undskyld. Fordi at... Så skal der sgu være et crafting table også. Til når man skal lave brød. Ej, så er det jo klamt. Der skal være 2 crafting table ved siden af hinanden. Så det der ser jo grimt ud. Ja, dem skal have det. Ja, det har jeg. I den grad. Jeg tænkte også selv på det. Så bliver det mere symmetrisk. Ja, nemlig. Så skal vi så småt til at stoppe. Hvad var det, jeg ville lave? Ikke noget, tror jeg. Crafting table. Wow. Hvor er det flot. Nå, vi ses i næste episode. Hej.